mig godt lave hele dagen det her. Det gjorde ikke spor, hvis man havde sådan en lille racerbane eller testbane i sin baghave. Så er vi på vej ud fra Michelins testbane her ved Marseille. Du må hellere få de rigtige briller på her. Så kommer vi i sport mode. Og nu bliver benen markant hårdere, kan jeg også godt mærke. Så kommer vi til 60 km slalom her. Det er rigtigt nok. Det er meget nemmere at komme igennem de her kejler her, når man har den hårde undervogn på. Så skal vi pludselig til at køre 140 ind i noget, der ligner et 90 graders sving. Og det er simpelthen ganske underholdende, det her. Om end at vejen ser noget smallere ud, end den plejer at være med den her fart her, og den hælder 20 grader, det skal man altså også lige vende sig til. Nu skal vi så ud og køre på vådbanen, og det har jo selvfølgelig noget med, at vi skal prøve at finde ud af at illustrere balancen i bilen, hvor god balancen er i bilen, og det er jo noget, man kan gøre på en glatbane. Maksimalt skæg og ballade, så aktiverer vi sportknappen her, og så slår vi også ESC-systemet fuldstændig fra, så der hverken er hjulspindskontrol eller ESP eller noget som helst på. Så nu er det ligesom i de gode gamle dage, og nu er det kun os selv og evnerne bag rattet, der kan bringe os helskindet igennem. Det her er også på en eller anden måde grænseoverskridende, når man kører så stærkt på våd vej. Og var der noget skarpere her, end jeg egentlig havde troet. Så var nummer to mand af banen et eller andet sted. Det vil sige, det er der altså også en overhængende fare for her, fordi pludselig så kommer vandet altså bare i noget større mængder, end man egentlig havde regnet med. Så er der altså med at være hurtig med rette og styre kontra. Der var vi godt nok lidt for optimistiske der, tror jeg. Når man kører fuldstændig sidelæns hen mod kanten af banen, så er det, man bliver glad for, at der ikke er noget autovand her. Det er så betryggende at se alt det, vi siger og påstår omkring bilens køredynamik. Det også passer, når man selv får lejlighed til at prøve det af under sådan nogle betingelser som det her. Ikke? Man kan mærke, at den her bil, den har man tænkt over, når man bruger Nürburgring til at udvikle den. Så er det ikke tilfældigt, at resultatet er, som det er. Det er en velafbalanceret bil. Det er en bil, man føler, man har kontrol over hele tiden, og også i de mest ekstreme situationer. Den her kombination med de her 20-tommer hjul og Michelin-dækkene, den er altså ret unik. Den man føler i gang med, at man ligesom kan nærmest overskride naturloven. Så det var sjovt.